Cindy, hun er bit af en gal Pokémon. Det er der simpelthen ikke nogen tvivl om. Så da hun spurgte mig, om jeg havde lyst til at tage med til Nordic Card Show, så sagde jeg selvfølgelig ja. Det vil jeg da gerne prøve at opleve, selvom jeg ikke er den helt store Pokémon-samler. Da det var populært i, hvad var det? Slut 90'erne, der var jeg selvfølgelig også med. Jeg kan huske, vi byttede det op i skolen, og jeg synes, kortene er helt sikkert rigtig flotte. Og det var spændende at være med til. Jeg kan endda huske, at jeg var så heldig at få sådan et kort med glimmer på af en af mine kammerater. Det som det vist nok hedder en shiny. Og som jeg så kan forstå, man åbenbart kan trække i... Der er vist nok en med i hver gang, man køber sådan en pakke med kort, så får man en med glitter på, så vidt jeg lige har forstået lidt. Ja, det afslører nok mig, hvor meget jeg har forstand på det. Jeg har faktisk aldrig købt sådan en kortpakke selv, men jeg kan sagtens forstå, at det er hyggeligt at trække de her kort og samle på dem. Det er bare ikke... Jeg har ikke super meget forstand på det, og får det aldrig. Jeg er ikke så god til at sætte mig ind i det, men jeg kan nyde at se andres passion for det. Vi var også så heldige at møde Ian og Mia, som også har en YouTube-kanal, hvor de koncentrerer sig om Pokémon. Jeg lægger lige et link nede i beskrivelsen. Vi sad og snakkede en god times tid omkring Pokémon-kort og om livet som sådan. Det var rigtig, rigtig hyggeligt. Jern er en god, gammel arbejdskollega og også endda en god spillekollega fra den savnomspændende tid, hvor vi gamede sammen med Brian fra Danmark og så videre. Der var Jern en fast del af det. Så det var dejligt at lige at møde dem og se dem i levende live. Det er ikke så tit, at vi lige får lejligheden til det. Og ellers, jamen så var det jo bare rundt og kigge på alle de her fine, fine, fine kort og nyde alt, hvad der nu var. Den her Pikachu-en, jeg troede faktisk, det var sådan en, der gik rundt og ligesom, ja, var sådan en form for maskot. Men det gik op for mig, mens jeg lige stod og filmede det her, at jeg tror faktisk bare, det var en gæst, som havde lyst til at tage sådan en på. Så ja, hvis jeg kom til at filme dig lidt for meget op i ansigtet, eller op i dragten, som man siger, så må du undskylde, hvis du ser det her. Men det var rigtig, rigtig fedt. Bella Centeret er faktisk kendt for at være utrolig varmt og sådan træls og tung luft de gange, jeg har været til udstilling der. Men det her rum her, det var faktisk rigtig, rigtig dejligt airconditionet. Så det var skønt at være her, og så var det ellers bare dejligt at sidde ned ved de her bytteborde, hvor der kom folk hen og viste kort, og man kunne få sig en god snak om Pokémon, mens at man lige tog og fik hvilet benet og hovedet for alle menneskerne og alle de her indtryk, der var, og ting at kigge på. Om jeg selv bliver en helt vild Pokémon-samler efter det her? Nej, det tror jeg ikke. Jeg nyder virkelig at se folk, der går op i det og deres passion for det, og se dem samle og fortælle om de her forskellige kort, og hvad der er utroligt ved det, og hvad der er det fedeste ved lige netop grunden til, at de samler. Det, jeg også synes, der var ret fascinerende ved det her, det var alle de her måder, hvordan man kunne samle på. Nogle samlede, hvor de skulle have et af hver kort, ligesom jeg jo troede, at det gik ud på, at man havde sådan en traditionel samling, hvor at man ligesom havde en af hver kort i en hel samling. Men der findes jo også nogen, der for eksempel kun samler på Pokémon'er, der spiser mad, for eksempel, eller der har mad med på deres billede, eller nogen samler på en hel type forskellige slags kort, som for eksempel bliver givet sammen med noget, en såkaldt, som jeg har forstået det, promo-kort, altså nogle kort, der bliver givet i forbindelse med lanceringen eller reklamen for andre kortsæt. Og det synes jeg, det er mega sejt. Så kan man helt selv bestemme, hvad man vil samle på. Dem her, der bliver filmet her, det er faktisk en gruppe, der kom helt fra Randers, og som lige sad og var i gang med at sortere nogle kort og åbne nogle kortpakker for at se, om man havde fået noget rigtig fedt. Dem fik vi en god lang snak med. En af gutterne der, han sagde faktisk noget, der er hængt fast på min hjerne lige siden, og det vil jeg godt have lov til at gengive videre her.
Popcorn, det er jo egentlig bare riskiks, der ikke er samlet endnu. Jeg ved ikke, hvorfor at det sætter sig så meget fast i min hjerne, men nu kan du i hvert fald også få den at gå lidt videre med det. Det er utroligt sådan en hovedbeklædning, den bare, altså, den er universel, den kan klæde alle. Så skal vi hjem. Ja. Har det været godt? Ja, det var mega hyggeligt. Har du fået lige, hvad du havde ønsket dig? Ja. Det var godt. Mm-hmm. Man kan sige, at vi har fået en flot hat. Vi har faktisk fået en flot hat, og det har jeg ikke engang fortalt. Det har vi faktisk fået. Der kom sådan to, de har sådan nogle staff, tror jeg, på, ligesom dem der. Så de har nok hjulpet med at stille op eller et eller andet. Men de kom i hvert fald hen og satte sig. Der var sådan nogle, en ting som det er mega hyggeligt, fordi udover at folk jo selvfølgelig er på jagt efter lige præcis det kort til deres samling, så var der også sådan nogle byttebord. Ej, det blæser herude. Flyver hatten. Jeg fortæller lige videre, når vi kommer ind i et tørvejr. Så her blæser det ikke så meget ind i mikrofonen, og jeg kan ikke, min Pikachu-hat er der. Jeg kan ikke have den på lige nu, fordi den kan ikke være der for taget. Desværre. Ellers havde jeg haft den på, så havde jeg beholdt den på. Det havde jeg, fordi den, som I kan se, den gør alt godt for alle hoveder i alle størrelser. Nej, som jeg var ved at forklare, altså, jeg ved jo ikke en skid om sådan noget kortværk og sådan noget, hvad hedder det, Pokémon og så videre. Men udover at der var rigtig mange mennesker, der sådan lidt krammermarkedets stemning selvfølgelig, for sådan lidt, du ved, sådan, fordi at folk de skulle hen og have det kort, eller det de samlede på, og kigge i mapper og handle og sådan nogle ting, så var der også stillet en masse bord op, hvor at man kunne bytte. Og det var sindssygt hyggeligt, det der med, at folk de sådan, så satte de sig med deres mappe og åbnede den, og så kom de hen og sagde, hey, hvad har du at bytte med? Ja, så fik vi blandt andet den hat der, fordi den synes de lige, den var til over at sige, de der goodie bags, de havde fået. Og en anden fyr, han sad og åbnede pakker, og så var der en masse kort, som han ikke rigtig lige synes han kunne bruge. Så spurgte han, vil du have dem? Så jeg fik en masse Pokémon-kort. Og han var sådan helt, altså, jeg sagde, tusind tak, sagde jeg til ham, ved du godt, at det her, det er starten på min samling? Så kiggede han bare sådan helt underligt på mig, hvad, samlede du ikke på? Men det gør jeg jo altså ikke. Men det var i hvert fald en skøn tur. Super hyggeligt. Det vil jeg sige. Det var dejligt at være nødt for det. Det var dejligt, du tog mig med. Jeg gad at tage mig med. Ja, selvfølgelig. Du skulle da også med. Ja. Det var jeg glad for. Men nu vil vi hjem og ligge på sofa, fordi jeg synes også, at det var en ordentlig skefuld af mennesker, man lige fik ind der, som sådan møvede lidt og skulle frem, og man stod altid i vejen for nogen, der lige skulle se noget. Der var ikke sådan rigtig noget sted, man sådan bare kunne stå og hænge ud, andet end hen ved de borde der. Der kunne man selvfølgelig sidde lidt i fred, men når man ligesom var på gulvet derinde, så føltes det altså, som om man var lidt i vejen, ligegyldigt hvor man var henne. Så nu trænger jeg i hvert fald til lige at komme hjem og ligge på sofaen i 2 minutter og lige måske se noget film eller et eller andet, selvom det er godt vejr. Og kigge de kort, jeg har købt. Og vi skal kigge Pokémon's kort, der er købt. Det vil jeg gerne se. Okay, se. Det er okay to be gay. Det er det. Hvem skulle det være, der var det? Ivi er homoseksuel, for eksempel. Det ved jeg ikke. Er du glad for dit køb? Ja. Det er jeg faktisk. Ja. Det er alle evolutions, du.